Christina Mulle Christiansen, playmaker, spiller i NFH, og så har jeg en hund, der hedder Pølse. Det er da lidt, lidt underligt, man råber sådan, Pølse, kom her. Ikke? Altså sådan, folk lige tænker, hvad er det, hun laver? Nogle gange så tager det overhånd, ikke? Og man skal snakke sådan, nå, buddy, buddy, og... Man siger jo, at hunden ligner ens ejer, ikke? Og det gør det bare. Sådan lidt en diva, du ved, sådan lidt, kan godt være sådan lidt kostbar og glad, og ja, så det må man sige, det passer. Hun strikker. Gør hun? Ja. Nej! I Brøndby, der er Brøndbyhallen. Bankohallen hedder det. Og der er jeg medlem tirsdag og søndag. Og jeg elsker det. Man sidder og spiser mad, man snakker, vinder penge, taber. Og... Men det er bare så hyggeligt. Uden for banen er Mulle meget sådan sød og stille og rolig. Og på banen, der kan hun også godt sætte benene i jorden. Og... Nogle gange kan det faktisk være, at vi snakker i en timeout, hvor vi skal lave. Og sådan, så kommer Mulle ind på banen, og så siger hun til mig, Johanne, vi laver Chris Høje med pladskiftet venstre. Ej, men det var ikke det, Jakob sagde, vi skulle gøre. Nå, hvad siger han så? At vi skulle gøre en fransk høje. Ja. Det er rigtigt. Ja, vi kører det.